Hej, mit navn det er Andreas Jessen. Jeg har fået æren af at skulle overrække en pris til Danish DJ Awards 2012. Og det kommer til at foregå i Ballerup Super Arena søndag 8. april. Og det bliver årets vildeste fest. Så skynd jer ind og køb en billet og kom og fest med os. Vi ses!